Nå, hvad så alle sammen? Husk at join den her Discord-server, som er i beskrivelsen. Det er en server sammen med Joking og Combo og mig. Det er vores 3 Discord-server. Den er ret fed. Den er i hvert fald... Oh shit. Den er meget fed, kan man sige. Og der er mange gode mennesker derinde. Og det er bedste, det er en anti-manse server. Så hvis man anti-joiner, så har jeg programmeret en lille bot, som kan smide ham ud igen. Men han er ikke velkommen. Men det er alle andre selvfølgelig. Husk at join. Vi er allerede et par stykker derinde, som vi kender fra Life Force og Aqua. Så hvis I gerne vil skrive med nogen af os, og bare have det fedt, så join Discord serveren. Og ja, så have det godt. Der er link i beskrivelsen. Nå. Og inden jeg lige går, så vil jeg lige sige, Simi, du har nok den længste sorte næse, jeg længe har set. Og Juicy, du kan ikke svømme uden fingre. Hej hej.